Sådan. Derinde. De skal bare være sikre på, at vi ikke gør deres unge noget, ikke? Okay. Og der kommer en hund, det er derfor. Det er derfor, vi ikke har Coco med. Nu må du ikke blive sur på mig. Jeg har ikke nogen hund. Ja, jeg bliver altid lidt bange for dem. Her. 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 Stor. Gås. Her stor gås. Der er noget lige der. Nå, skal vi køre lidt videre, når nu den væser så meget? Jeg synes ikke, det er så rart.